Hej, hej. Så er jeg live. Vi er lige ved at nærme os klokken 17. Spændende at se, hvor mange der dukker op her til den her sidste workshop. Der sker noget nu, kan jeg se. Du må meget gerne lige skrive over i chatten, når du tjekker ind, dit navn og hvor du kommer fra, og naturligvis om du kan høre mig og se mig. Der er ret mange tilmeldt i dag, så det er spændende at se, hvad der sker. Vi giver den lige et par minutter. Klokken er jo kun lige 5. Jeg har kun én, der er onboardet. Det var jeg ikke ret meget. Men lad os lige se, hvad der sker. Så hvem har jeg med mig? Er det en, der kender mig? Eller er det første gang, du møder mig? Nu sker der lidt mere, kan jeg se. Så stille og roligt måske. Nå. Kan I høre og se mig? Går min lyd tydeligt igennem? Vil du lige skrive ja til det? Fordi så er jeg sikker på, at alt går, som det skal. Det er jo noget af det vigtigste, det er, at du kan høre det, jeg siger, så du får mest muligt ud af den time, vi har sammen. Og jeg håber naturligvis også, at vi kan forbinde os og lære hinanden at kende under denne her workshop, som jeg har planlagt i dag, som netop kommer til at handle om, sådan går du fra vintertræthed til energi, glæde og overskud. Birte, ja, billede og ly er fint, super. Birte, kender vi to hinanden, eller er det første gang, du er med mig her? Og Annette, fin lyd og billede, super. Så har I mødt mig før, eller er det første gang, at I er med og møder mig? Ellers så starter vi bare stille og roligt og lærer hinanden at kende. Det er ikke kun en one-way kommunikation, det her, som jeg holder i dag. Jeg vil rigtig gerne onboarde jer og integrere jer. Godt, Annette, første gang kun læs, super. Ja, så får du en chance for at lære mig bedre at kende i dag. Og Birte, ja, jeg har været hos dig, inden du blev syg, og jeg har også fuldt forløb tidligere. Fantastisk, Birte. Ja, så kommer jeg jo nu og er en ny version af mig selv, og det er jo heldigvis det, vi kan. Vi kan opgradere os selv igen og igen og igen. Vi kan trykke på reset, og det kommer jeg selvfølgelig nærmere ind på i dag, hvor jeg vil fortælle en masse omkring, hvordan vi går fra vintertræthed og i virkeligheden også livskriser som sådan, og får vores energi, glæde og overskud tilbage. Det handler jo netop om at blive begejstret for livet og have den her indre ild inde i sig. Så det jeg plejer at sige til mine kunder, det er, at man skal brænde for at få sit liv tilbage. Fordi når man har en begejstring imod et mål, så er det meget lettere at gøre det. Men lad os springe ud i det. Jeg forsvinder nu lige ned i det lille hjørne her, og bliver lille, og så sætter jeg lige min slides-præsentation på, og så vil jeg integrere jer løbende i forhold til den workshop, jeg kommer til at holde igennem, eller og fortælle jer nærmere omkring, sådan at I også bliver bevidste omkring jer selv. Fordi det er netop det, det handler om. Det handler om at åbne dit mindset. Det handler om at åbne din bevidsthed omkring dig selv, så du opdager livets muligheder. Noget af det, at jeg tænker, du får brug for, det er noget at skrive på, og noget at skrive med. Så hvis du nu tager notater, præcis som om du satte i skolen og skulle lære noget nyt, så får du meget mere ud af vores tid sammen. Så når du rent faktisk bruger det her til viden, visdom, der kan forvandle dit liv. Ikke bare nu på den time, vi er sammen, men måske efterfølgende få noget inspiration til at gå tilbage og kigge i dine notater. Så jeg håber, I glæder jer. Vi springer ud i det nu, så jeg sætter lige min slides-præsentation på, og så vil jeg bare køre videre. Så jeg håber, at du er landet det rigtige sted,
og gerne vil vide, hvordan du slipper fri af vintertræthed og får din energi, glæde og overskud tilbage i livet. Det er præcis alt det, jeg vil snakke om den næste times tid. Og noget af det aller vigtigste, som er mit mål for i dag, det er at give dig så meget klarhed, retning og selvindsigt, så du rent faktisk ved, hvad præcis du selv kan gøre for at opnå mere energi, glæde og overskud i livet, så du kan udfolde livet og gå efter alle dine drømme og mål, frem for at bare overleve din overgangsalder. Så vil jeg naturligvis også komme ind omkring, hvordan du øger din bevidsthed omkring dig selv, men også omkring din krop og alt det sårbare, som i virkeligheden sker i overgangsalderen. Fordi overgangsalderen er den sværeste periode i livet. Og derfor er det rigtig vigtigt, at du anerkender og accepterer din sårbarhed. Jeg vil også rigtig gerne fortælle dig, hvordan din krop slader om hele din livshistorie og binder din energi for gammel stress, chok og traumer, som kan gøre dig ekstra træt, tung og energiforladt. Særligt her, hvor det er vinter, hvor vi er i den tungeste energi på året. Så vil jeg naturligvis også komme ind på, hvorfor at du falder tilbage i de gamle mønstre igen og igen og igen. Det er der nemlig en rigtig dyb og god forklaring på. Jeg håber, du glæder dig. Jeg har i hvert fald lyst til at dele en masse viden. Jeg er meget længere i mit liv, end jeg var for et år siden. Så noget af det, jeg vil anbefale dig, det er at sætte spotlight på dig selv. Tillade dig selv at være nærværende nu, men også at være ærlig. Jeg plejer at sige, at ærlighed kræver mod, men det er også ærlighed og sandheden, der sætter dig fri. Så sæt telefoner, Facebook, alle mulige forstyrrelser på pause. Så får du meget mere ud af vores korte tid sammen her, og får al den viden, du måske har brug for, så du kan generobre dit liv og få din glæde, energi og overskud tilbage. Så er der naturligvis også en ekstra bonus til dig, som bliver til slutningen. Det betyder, at jeg bliver siddende her lige til det sidste. Jeg svarer på alle de spørgsmål, du har. Det er både personligt, så du kan få styr på, hvad du måske går og tumler med, og hvilke udfordringer du har i livet. Oven i hatten er der selvfølgelig også et tilbud til dig omkring en lille bonus, som jeg kommer til sidst, hvis du vel at mærke bliver til slutningen. Så vil jeg lige være sikker på, at du er landet det rigtige sted. Derfor vil jeg gerne have et lille hint fra dig ude i chatten, fordi er du landet her, fordi du rent faktisk længes efter at få mere livsenergi, glæde og handlekraft. Ønsker du også at føle dig som en sund, levende og vital kvinde? Og brænder du i virkeligheden for at få større selvindsigt og åbne dig for alle livets muligheder? Drømmer du også om klarhed og retning og forståelse af dig selv og din sårbarhed? Og vil du også gerne have den hurtigste, nemmeste vej til et sundt og energisk liv? Så er du landet det rette sted. Men lad mig lige vide herude i chatten, om det er det, du er kommet for. Så hvis du bare lige skriver ja, hvis det harmonerer med dine mål og forventninger, så vi lige får afstemt vores forventninger til hinanden. Det er altid noget af det vigtigste, at vi er på lige linje, at vi er på samme bølgelængde. Så giv mig et ja, hvis det er det. Perfekt, Annette. Dejligt. Er der andre, der kan sige ja som Annette? Så giv mig lige det her ja over i chatten, så jeg ved, at I er landet det rette sted. Så du ikke spilder din tid med at lytte på noget, som måske ikke har værdi for dig. Karin, ja, dejligt. Jeg vil jo naturligvis inspirere jer og give jer alle mine genveje. Jeg Birte mest selvindsigt, ikke så meget livsenergi. Og Anne, super godt. Så selvindsigt, ja, jo mere selvindsigt vi har omkring os selv, jo nemmere er det at forstå både vores ubevidste programmer, men også vores bevidste programmer. Og det kommer jeg naturligvis nærmere ind på, så når de bliver klogere på jer selv. Fordi viden er vejen til succes. Og Benedikte kommer også med. Dejligt. Yes, så er I på rette kurs landet hos mig her.
Så har jeg lige Heidi med mig her, som skriver efter et forløb hos mig, at hun faktisk følte sig som en kvinde på 30 år. Det er ikke så tosset, når man er 48 år. Så måske kunne du også godt tænke dig og føle dig som en på 30, selvom du er 48. Eller måske som en på 45, selvom du er 60. Hun har både sagt farvel til hedetur, eksem og 10 kilo overvægt. Og al overvægt er jo tung, træt og doven energi. Derfor handler det om at få kroppen til at forbrænde det her overflødige fedt. Hun sover også fantastisk og har sagt farvel til hendes åreknuder og har meget mere energi, glæde og smidighed i både krop og sind. Så vær opmærksom på, jo mere smidig din krop er, jo mere smidig er du i dit sind. Vi arbejder sammen som en helhed, så alt det, der foregår i dit mentale hus og i dit sind, dine tanker, påvirker din fysiske krop. Derfor er det vigtigt at tage hånd om hele dig. Det kommer vi naturligvis nærmere også ind på. Så alt handler jo naturligvis om du er åben for muligheder, om du er åben for forandringer. Det er i virkeligheden det vigtigste med i livet, at du er åben for livets nye muligheder. Det er det, der giver dig den transformation, du rent faktisk søger. Stort, varmt og hjertelig velkommen. Mit navn er Susanne Jensen, og jeg sprang jo lige ud i det, fordi jeg er sådan en ildsjæl, der kan have svært ved at lade være. Derfor stopper jeg også ind imellem for at integrere jer, så det er ikke bare mig, der snakker og snakker. Jeg vil rigtig gerne have, at I deltager og svarer på nogle spørgsmål undervejs, og det kommer jeg meget mere ind på, så vi til sidst her kommer til at lave en masse øvelser, hvor du også bliver integreret. Men lad mig endnu en gang sige stort, varmt og hjertelig velkommen. Mit navn er Susanne Jensen. Jeg har 35 års erfaring som holistisk livsstilsterapeut og træningsspecialist. Mit speciale og mit hjerte, det banker for kinesisk medicin. Derfor er jeg naturligvis også stifter af TBZ-akupunktur og Reset livsstilsprogram, min TBZ stressterapeutuddannelse og Reset livsstilsmentoruddannelse, som alt sammen har afsæt i kinesisk medicin, for det er altså der mit hjerteblod, det banker. Med 25 års erfaring som zoneterapeut og akupunktør, ja, så kan jeg slet ikke tælle, hvor mange mennesker jeg har hjulpet med igennem livet. Og med 35 år som personlig træner, ja, så er antallet også rigtig, rigtig mange. Men det jeg gør, det er, at jeg bygger bro imellem Østen og Vesten. De sidste 10-15 år har jeg udelukkende beskæftiget mig med overgangsalderen, fordi jeg selv landede i overgangsalderen som 42-årig og var færdig, udbrændt og gik ned med flaget og landede i min første livskrise. Heldigvis blev den krise livets største gave til mig, fordi det gjorde, at jeg er blevet en ekspert og master i overgangsalderens forandringer. Og jeg kan lige så godt sige det med det samme. Jeg er kommet for at sprede håb, tro og optimisme på kvindelivet i overgangsalderen. Jeg vil have jeg vil have kvinder tilbage på toppen af livet. Det er det, mit hjerte banker for. Jeg er ildsjæl. Det betyder også, at jeg har skrevet 2 bøger om mine egne livskriser, Få drømmevægten for evigt og Åbn dit hjerte, som er vejen fra livskrise til livskraft. Udover det, så elsker jeg at holde foredrag og inspirere kvinder til at tage ansvar for sig selv. Tag magten tilbage over livet. Gør noget. Du er voksen kvinde, så step op og tag ansvaret for det liv, du drømmer om at leve. Bag facaden, så har jeg altså også en livshistorie, og det ved jeg også, du har. Så det kommer vi selvfølgelig også nærmere ind på. Fordi min livshistorie, den er måske ikke, som jeg ser ud. Jeg er faktisk opvokset på et sygehus og en kirkegård. Jeg har været klassens tykke pige. Jeg har været klodset. Jeg har ikke været god til gymnastik. Jeg har stort set været en pleaser og været bange for næsten alt hele mit liv. Frygten har styret det meste af mit liv. Heldigvis så var jeg så heldig, da jeg bare var 16 år, så fandt jeg vejen ind i fitnessbranchen, som ændrede mit liv. Så fra at være indadvendt og bange for næsten alt, så blev jeg udadvendt mere glad og optimistisk.
Den viden, jeg sidder med i dag, den havde jeg naturligvis ikke som 16-årig. Men når vi bevæger kroppen, så bevæger vi jo også sindet. Så jeg fik renset rigtig meget op i mine barndomstraumer. Det betød faktisk, at jeg i over 30 år har haft stabil vægt. Men så kom alle overgangsalderen og væltede mit liv. Overgangsalderen har både betydet, at jeg har haft stress, depression og brystkræft. Så det er den sårbarhed, der ligger i overgangsalderen. Når vi kan omfavne vores sårbarhed, så er det lettere at gøre den til en styrke. Det kan man ikke, mens man sætter fast i suppedasen, og det kunne jeg bestemt heller ikke, da jeg gik ned som 42-årig med stress, da de hormonelle forandringer begyndte at tage magten over mit liv. Så det betød faktisk, at jeg landede i overgangsalderen med stress og udbrændthed. Og noget af det, jeg gjorde, som var det værste, det var i virkeligheden at miste mig selv. Jeg mistede min identitet, jeg mistede mit liv. Jeg havde ikke kraft og energi til at gøre alt det, jeg elskede. Så det at miste kontakten til mig selv, det gjorde, at jeg ikke kunne mærke mig selv og min krop. Og det er kroppens måde at arbejde på. Når vi er ramt af stress, så lever vi kun fra hovedet og op. Alt det, der sker nedad, det lukker man ligesom af for. Og det er kroppens måde at arbejde på i forhold til nervesystemet. Vi har kun 2 systemer. Vi kan være i kamp og flugt, eller vi kan være i tillid. Og det er, når man er i stress, så er man hele tiden i kamp og flugt. Så min krop, den var udbrændt. Jeg fik både søvnproblemer, tankemylder, ekstrem træthed, mangel på glæde, energi og overskud, fordøjelsesproblemer, menstruationsproblemer og øget vægt. Så sandheden er, at her, da jeg sidder og tager mig selv til hårdt, der vidste jeg ikke på det tidspunkt, hvordan jeg kom tilbage og fik generobret mit liv. På det her tidspunkt var jeg på randen af konkurs, så der var kun en, der kunne tage ansvar for mig selv og mit liv. Det var mig selv. Stædig som jeg er, så fik jeg jo selvfølgelig knækket koden. Noget af det, jeg brugte al min energi på, det var at redde mig selv. Fordi hvis jeg ikke fik reddet mig selv, så var alt andet smuldret fra mig. Jeg gik på opdagelse i mig selv og min egen krop. Noget af det, jeg har vidst hele livet, det er jo, at kroppen er vores bedste ven. Men alt det, jeg ikke var opmærksom på, som lå som et blodigt sår og en betændt byld i mig, det var alle mine barndomstraumer. Så du skal være opmærksom på alle de oplevelser, du har haft igennem dit liv, som ikke er healet, eller du ikke har dealet med. De kan komme til udtryk i overgangsalderen som træthed, udmattelse, depression, uro, smerter, søvnproblemer, væskeophobninger, overvægt. Og alt det påvirker altså din fysiske krops sundhedstilstand, men så sandelig også din mentale sundhed, fordi din krops sundhedstilstand, den påvirker din psyke, men den påvirker også din adfærd og dine handlinger. Derfor var der kun én vej for mig. Det var, at jeg startede med at gøre alt for at få min sundhedstilstand i topform. Det betød også, at jeg var nødt til at trykke på delete, slette al stress, træthed og udmattelse i min krop, så jeg rent faktisk kunne få min mentale overskud tilbage. For hvis du ikke har noget mentalt overskud, så kan du ikke handle, så kan du ikke tage action på din stresssituation eller din livssituation. Så noget af det aller vigtigste, det er i virkeligheden at komme mentalt i topform, så du rent faktisk kan tage action i forhold til den krise eller den udfordring, du møder i livet. Det grimmeste i selv den sværeste periode gjorde, at jeg udviklede Reset dit liv i overgangsalderen. Det var i virkeligheden det livsstilsprogram, jeg lavede, da jeg landede i overgangsalderen, som jeg kaldte Reset dit liv i overgangsalderen. Som du ser, så lærte jeg det altså på den hårde måde, men jeg har altså lært det 2 gange på den hårde måde. Jeg er altså gået fra nulpunktet 2 gange fra livskrise til livskraft. Men naturligvis ikke med samme metode. Fordi hvis du bruger den samme metode, så får du jo præcis de samme resultater. Noget af det, som jeg er opmærksom på, er meget vigtigere for mig nu,
det er jo også at have sunde celler. Det kommer vi nærmere ind på. Så noget af det, jeg siger igen og igen, det er, at vi kan ikke løse vores problemer med samme tankegang, som skabte dem. Så noget af det, jeg ikke var bevidst om, inden jeg landede i overgangsalderen, det var jo alle de hormonelle forandringer, og hvor meget de rent faktisk påvirker vores krop, både fysisk, mentalt, men så sandelig også følelsesmæssigt. Så jeg fik skrevet Få drømmevægten for evigt. Jeg lærte i virkeligheden mig selv at kende helt på ny. Jeg var villig til at starte på nulpunktet, finde ud af, hvem er Susanne bag facaden. Det er derfor, jeg kan sidde og smile lidt i dag og fortælle, at jeg er opvokset på et sygehus og en kirkegård. Men de traumer, jeg har med i min bagage, det har altså ligget som en tikkende bombe i mit nervesystem og holdt min krop i fangenskab, fordi det har været en enormt stor stresskilde. Det vil sige, at min krop har produceret tonsvis af stresshormoner frem for glæde- og lykkehormoner. Så noget af det gode ved at lande i den her krise var også, at jeg blev specialist i alle overgangsalderens forandringer, men især hvordan fortiden kan indhente os på en måde, som kan være svær at forstå. Og det er ikke sikkert, at du har den samme tunge bagage som mig, men især også med en tung bagage fra barndommen i forhold til stress, chok og traumer. Det var altså på baggrund af det, jeg udviklede mit Reset livsstilsprogram og gav mig selv alt det, min krop havde brug for at genvinde min styrke, vitalitet og glæde, og i virkeligheden få generobret mit liv. Så har jeg været heldig at hjælpe en masse kvinder, sådan som mig, Britt her, fra kaos til ro, glæde, energi og overskud, og med at smide overvægten. Så vær opmærksom på, at al overvægt også er tung, træt og doven energi, der kan gøre dig ekstra vintertræt. Lotte hjalp jeg også med at få et nyt liv. Hun sagde farvel til 41 kilo, og alle de her ting, der står over i siden, som søvnproblemer, overvægt, smerter, væskeophobninger, sukkerjunkie, tung, træt og energiforladt. Og det bottom line er jo i virkeligheden, at hun ikke har haft omsorg for sig selv. Det kan der være mange årsager til, så noget af det vigtigste, det er ikke at dømme dig selv, men i virkeligheden være mere selvkærlig og være opmærksom på, hvad du måske ikke har brugt din tid på tidligere, men hvad du har brug for at rette din fokus mod nu. Så noget af det vigtigste, jeg vil sige til alle kvinder i overgangsalderen, det er at tage de kærlige briller på, fordi der findes ikke nogen hurtige løsninger længere. Der findes kun 2 veje i livet nu. Vi kan gå op eller gå ned. Så noget af det vigtigste er ikke at dømme dig selv, men i stedet åbne dig for den her selvindsigt, som jeg fortæller dig om at gøre dig opmærksom på, så du bliver klar over dine egne muligheder, men også din egen livshistorie. Hvad rummer du i virkeligheden? Hvem er du inde bag facaden? Fordi det er det inde bag ved facaden, der i virkeligheden vil være den største livstransformation for dig nu. Som jeg nævnte tidligere, ja, så har jeg altså været nede med nakken 2 gange og har virkelig haft 2 virkelig store livskriser. Men mit liv det ændrede sig på et splitsekund, da jeg fik konstateret brystkræft i 2021. På det her tidspunkt, der var jeg i fysisk topform, men jeg var så sandelig ikke i mental topform. Det gjorde, at jeg mistede mig selv, og jeg fik en dyb identitetskrise. Jeg kunne ikke holde ud og være i mig selv og min egen krop. Jeg fik også dødsangst, og jeg følte mig kort sagt mere død end levende. Det betød selvfølgelig også, at jeg fik en dyb depression. Samtidig så gik jeg konkurs i mit firma og mistede alt, og jeg mistede i virkeligheden livets fest og melodi og gik i ren overlevelsestilstand. Det er helt naturligt, når vi lander i en livskrise, og det var præcis det, jeg gjorde, men hvor jeg tidligere i livet, da jeg landede i min første krise, kæmpede alt, hvad jeg kunne for ikke at gå konkurs eller miste noget i mit liv, så slap jeg alt, hvad jeg havde i hænderne, da jeg fik den her diagnose. Jeg var fuldstændig ligeglad. Jeg trak al min energi hjem til mig selv, for jeg vidste godt, at hvis jeg skulle tilbage til livet, så var det kun mig, der kunne tage det ansvar og gå vejen igen. På det tidspunkt kunne jeg slet ikke forestille mig, at jeg kunne sidde her
og fortælle jer om alt det, I gør. Min vej var lukket og slukket. Jeg var slet ikke på det her tidspunkt overhovedet klar over, hvor jeg landede henne i mit liv. Så det var først i det her øjeblik, og det her, det er sidste år, hvor jeg rent faktisk gennemførte Royal Run sammen med min søn, at jeg mærkede den her livsglæde inde i mig, og jeg tænkte, wow, nu er du tilbage på toppen af livet, Susanne. Og alligevel ikke. Jeg var slet ikke klar til at arbejde på det tidspunkt, fordi med det, jeg arbejder med, så handler det jo om at have det godt med hele dig. Men sidste år i november, der stod jeg på scenen i København og holdt foredrag for 200 kvinder og inspirerede dem til at gå efter deres drømme og visioner i livet. Og huske på, at livet er her og nu. På det tidspunkt, der kunne jeg mærke, at min energi, min glæde og min passion blev vækket i mig. Jeg var bragt til live igen. Jeg fik faktisk generobret mit liv, men oven i hatten, så har jeg altså også forvandlet et hus. Så det her med at forvandle et gammelt hus med tapet, der har siddet på i 50 år, det gav mig også virkelig livsindsigt. Fordi når jeg arbejder med kvinder, som er fra 40 år til de 70 år, så kan der også gemme sig mange ar på sjælen, som kan være svære at mærke og føle, fordi man har lagt låg på, eller måske slet ikke har sin bevidsthed omkring det. For mig var det rigtig godt at kunne bruge min energi på at bare transformere det her hus og skabe mig et nyt liv, skabe mig en ny identitet. Fordi hvem var Susanne nu? Eller omvendt, hvem ville Susanne være? Jeg kan fortælle, at noget af det vigtigste, det var at give mig selv al den omsorg og kærlighed og få skabt et hus, hvor jeg kunne føle mig trygt, godt tilpas, som gav mig energi og glæde hver evig eneste dag. Så ja, det er en lang vej, kan du godt høre, for jer der ikke kender mig. Men fra livskrise til livskraft, det blev altså en ny vej i livet, hvor jeg har skruet endnu mere op for selvforkælelse af både krop, sind og sjæl. Jeg har lavet et nyt livsstilsprogram, som jeg kalder det Power Organs Reset, og det handler mere om at hele tiden optimere sine organer. Fordi vores organer er vores vigtigste energicentral. Så hvis vi ikke optimerer vores organer, ja, så bliver de altså tunge, trætte og udmattede. Det har jeg selvfølgelig også skrevet en bog omkring, som jeg kalder Åbn dit hjerte, vejen fra livskrise til livskraft. Fordi det er ikke noget quick fix. Du går altså ikke lige fra livskrise til livskraft på en nat. Så noget af det, som jeg gerne vil inspirere jer til, det er at opdage, hvad er overgangsalderen i virkeligheden? Er der nogen, der er med her, der har en klar forståelse af, hvad overgangsalderen er? Bare giv mig et ja eller et nej. Vi kommer til at arbejde meget mere i dybden, så du bliver så klog på dig selv, inden du går hjem i dag. Har du fuldstændig styr på, hvad overgangsalderen er? Ja, Benedikte, ja, godt. Vil I fortælle mig jeres forståelse af overgangsalderen? Bare lige et par ord. Er der nogen, der lige har lyst til at smide en kommentar i feltet her? Annette, noget ved jeg ikke andet. Helt okay. Husk på, vi er her for at åbne bevidstheden. Og Birte, jeg døjer kun med hedetur. Jeg er 60 år. Godt. Så overgangsalderen er jo ikke kun hedetur. Overgangsalderen er i virkeligheden, hvis I kigger på det her dejlige M, som jeg har tegnet, så er det for at give jer en forståelse af, hvad er overgangsalderen i virkeligheden. For ja, det er de hormonelle forandringer, som forsvinder. Men hvis I kigger på der, hvor jeg har skrevet fødsel
og så på toppen. Så fra vi bliver født til vi er omkring de 35-40 år, ja, så har vi en vækst, sådan vi rent faktisk føler os på toppen af livet, når vi er omkring de 35-40 år. Så knækker kurven altså. Og det er de hormonelle forandringer, fordi de starter allerede, når vi er 35 år, med at forandre os. De her hormonelle forandringer, de gør os mere sårbare. Og det gør også, at hvis vi ikke får stoppet op i tide, så kan vi få de her livskriser i overgangsalderen, som stress og angst og depression, brystkræft, livsstilssygdomme og alt muligt andet. Fordi alt det, der sker fra fødslen til vi er på toppen af livet, det husker vores krop. Kroppen husker hele vores liv. Så alt det, vi ikke har håndteret i vores liv fra fødslen til de 35-40 år, de ligger som blodige sår og betændte bylder bagved. Og så er det, at det kan blive endnu værre, når de hormonelle forandringer kommer, fordi så kan vi stort set ikke klare mere. Vi har trykket på speederen, så hvis du lister end mig, har måske trykket på speederen det meste af dit liv, så sker der det her kollaps, så vi dykker totalt. Noget af det, som interesserer mig, og som hele tiden gør, at jeg måske hele tiden, jeg håber ikke, jeg skal have flere livskriser, fordi det at generobre mit liv efter brystkræft, det er bestemt ikke gået så hurtigt. Så noget af det, der er rigtig vigtigt, det er at huske på, vi er nødt til at begynde at samarbejde med de hormonelle forandringer, men også at anerkende vores sårbarhed. Fordi hvis vi ikke anerkender, at vi er hedetur, vi føler os trætte, energiforladte, har for meget vægt, eller måske hvad der ellers andet kan være, så er det, at den tunge bagage fra fødsel og op til toppen, til vi lander i overgangsalderen, hele tiden påvirker vores ubevidste sind. Det holder altså vores nervesystem i fangeskab. Og vores ubevidste sind, det styrer altså 95-98% af vores liv. Så her er det også, at du kan opdage, at selvom du gerne vil ændre din livsstil, så lander du tilbage igen og igen i de samme fælder. Så du kommer aldrig op og tilbage på toppen af livet. Fordi de erfaringer, du har fra du er født til du er på toppen af livet, det er typisk dem, du vil gentage. Så vi er nødt til at gøre noget helt andet i overgangsalderen. Så for vi skal tilbage på toppen igen, så er vi nødt til at lære at danse med vores krop, vores sårbarhed. Vi er også nødt til at tilpasse os de hormonelle forandringer, og vi har jo ikke samme livshistorie. Nogle er 60, nogle er 55, og nogle er 40. Så alt afhængig af, hvad vi ikke har behandlet, hvad vi ikke har forholdt os til, det ligger i kroppen som et blodigt sår. Så vær opmærksom på, kroppen er din bedste ven. Alt det, du ikke selv takler i livet, det takler kroppen for dig. Så derfor lander de fleste kvinder i overgangsalderen med det her dyk. Men i virkeligheden er det for at få dig til at stoppe op. Det er for, at du skal finde en ny vej i livet. Det er for, at din sjæl skal finde en ny vej i livet, hvor du får meget mere energi, glæde og overskud. Det gør du ikke ved at gentage din fortid, men det gør du ved at skabe en ny fremtid. Derfor er det vigtigt, at du anerkender, som jeg startede med at sige, ærlighed kræver mod, men ærligheden og sandheden sætter dig fri. Så noget af det, vi lige snakker om nu, det er, for at du skal føle dig på toppen af livet, og have den her energi, glæde og begejstring for livet. Hvad er så dit gap? Det vil sige, fra at du er hernede ved overgangsalderen, og kommer tilbage på toppen igen af livet. Hvad mangler du for at komme derop? Det må du gerne skrive ned i chatten hernede. Og hvis du har svært ved at sætte ord på, hvad du i virkeligheden mangler, så er det der, jeg hjælper dig. Så hvis du har lettere ved at fortælle mig dine symptomer, så kan jeg guide dig i forhold til det gap, du har brug for.
sådan at du kommer til at lave en ny fremtid, og ikke gentage din fortid. Giver det mening for jer? Så lad os lave den her øvelse. Mangler energi og nattesøvn, siger Annette. Super. Så energien, som jeg sagde tidligere, Annette, så er det jo sådan, at energien, hvis du har gammel stress, chok og traumer, så er det noget, som kan ligge og stresse dit nervesystem, så du får sådan en stressbyld, en indre byld, der holder dig nede og trækker din energi nede. Der kan også være andre faktorer. Det kan jo være noget med, at du ikke får glæde ved at være i dit arbejde, eller du mangler noget at stå op til hver dag, der giver dig energi og glæde. Så er der også noget, der foregår i dit sind, fordi når du ikke, og også i din sjæl, når man ikke sover godt om natten, så er det altid sjælen, der har beskeder til jer. Det betyder i virkeligheden, når du ikke sover om natten, så er det sjælen, der kommer og fortæller dig nogle beskeder. Måske oplever du, at du tænker på noget specielt. Det kan også være, at der er bestemte tidspunkter på natten, at du vågner på. Så lidt afhængig af dine tanker, hvilken tidspunkt du vågner på, så er der noget, du skal dele med. Husk på, jeres krop, sind og sjæl giver jer altid symptomer, når I ikke deler med de udfordringer, I står i livet. Giver det mening, Annette? Og Birte, jeg døjer kun med hedetur. Og du vågner med hedetur. Så hedetur er altid for meget varme i leveren. Men godt, Annette, vil du dele? Ja, så hvad er det, du ikke tager action på, som du i virkeligheden inderst inde godt ved, du har brug for at tage dig af, men som du ikke håndterer? Så i forhold til dig, Birte, så det her med at sove godt og vågne med hedetur, så har vi jo både kombinationen af, at du har for meget varme i din krop, men din sjæl har også en besked til dig. Så noget af det, I skal være opmærksom på, det er, hvilken beskeder er det, sjælen har. Hvad er det i virkeligheden, jeres sjæl forsøger at præsentere og fortælle jer? Så handler det pludselig ikke kun om de hormonelle forandringer. Men dem er vi selvfølgelig også nødt til at danse med. Vi er nødt til at danse med hormonerne. For hvis vi ikke danser med hormonerne, ja, så kan vi ikke få vores energi, glæde og overskud tilbage. Fordi de falder jo fra nu af, til vi siger farvel. Det er altså ikke liste en influenza, som vi bare kan komme over igen. De hormonelle forandringer, de fortsætter, til vi rammer vores farvel. Giver det mening for jer? Er der andre, der har noget, de har brug for at vende lige i denne her forbindelse? Så det, der er vigtigt nu, det er at være opmærksom på det gap between overgangsalderen og til at komme op på toppen af livet. Hvad er det, du har brug for at gøre? Det jeg har gjort, det er naturligvis at kigge på alt det, jeg har haft brug for at gøre. Både fysisk, mentalt og sjæleligt. Fordi hvis vi ikke lytter til vores sjæl, så lytter vi i virkeligheden ikke til vores følelsers stemme. Jeres sjæl handler jo om jeres følelser. Så hvilken følelser er det, at I måske ikke tager jer af? Birte, ja, det giver mening, men svært at vide, hvad sjælen vil sige. Ja, så hvad er det i virkeligheden for nogle følelser, Birte, du holder inde og holder tilbage? Husk på sjælen. Det er jeres følelsers stemme. Så når I ikke lytter til jeres følelser, og det følelserne fortæller jer, så er det sjælen forsøger at skubbe til jer, fordi jeres sjæl vil altid lede jer til succes i jeres liv.
Hanne vågner også 03 og tanker holder mig vågen. Ja, så hvad tænker du på, Hanne? Så husk på, tankerne påvirker jeres fysiske krop. Jeres fysiske krops sundhed påvirker altså både sindet og sjælen. Så de tanker, der kommer op til overfladen, Hanne, dem skal du dele med. Vil du dele, om det er noget, der er svært at dele med? Uanset om det er svært, så bliver vi nødt til at dele med det, der er svært. Det er, når vi deler med det, der er svært, at vi kommer igennem modstanden og kommer tilbage på toppen af livet. Tror I, det har været nemt for mig sidste år? Jeg har været nødt til at dele med en masse og gå igennem den modstand, jeg har mødt. Men husk på, det er, når I virkelig tør at være ærlige over for jer selv, at I vil mærke friheden strømme tilbage som ny saft, kraft og energi, glæde og overskud. Hanne, alt det jeg skal huske eventuelt næste dag, ja, så noget af det jeg vil råde dig til, det er din huskeseddel, den skriver du inden du går i seng. Som jeg plejer at sige til mine kunder, vil du gå i seng? Vil du gå i seng med din huskeseddel, eller vil du gå i seng med din mand? Så ergo lige nu sker der det, at du går i seng med din huskeseddel frem for din mand. Så få skrevet ned dagen før, inden du går i seng, alt det du skal gøre, så det ikke ligger og rumsterer i dine tanker og i dit sind og forstyrrer din sjæl. Det giver dig ikke sjælefred om natten. Så noget af det vigtigste, det er at skabe sjælefred. Så får vi den her rolige søvn. Og jeg plejer at sige, at søvn er det vigtigste. Det er vigtigere end træning, fordi det er altså dit gratis apotek, der virker om natten. Det er her, du regenererer. Det er her, du healer. Det er her, at du renser dit sind. Og nervesystemet simpelthen visker tavlen ren, præcis når du deleter på din computer, så deleter din hjerne sig fra alt det, du ikke har brug for. Og Hanne, det er så rigtigt. Godt, dejligt. Annette har fået hjerneskade og stress, så kan ikke læse mere. Jeg blev en flexjob i samme firma, hvor jeg blev syg, og er det nu 2 gange 4 timer, men min tankemølle om natten går meget på job. Ja, så hvad er der med det her job? Så det her med at have hjerneskade, det får man bestemt også af kemobehandling. Så jeg har været der, hvor min hjerne har taget skade, Annette. Det var præcis derfor, at jeg slap alt, da jeg fik diagnosen. Jeg trykkede simpelthen på delete. Så noget af det, jeg rent faktisk har fået, det er min hjerne tilbage i topform. Det kan lade sig gøre både med træning og kost, og det rigtige coaching naturligvis. Fordi det her drive, det kan vi altså godt få tilbage. Det handler altså om at lægge byggestenene rigtigt. Det er en naturlig proces. Kroppen har 5 stadier, den går i, når vi bliver ramt af stress. Det aller første, det er, at vi får kæbespændinger, og så går vi i overlevelsestilstand. Så begynder vi at miste roen og grounding. Så bliver vi vrede, vi bliver irritable, vi får dårlig humør. Så kan vi blive bitre, vi kan blive irritable. Og så kan vi få en dyb depression, som kan ligge som en tung dyne over hjernen. Så er det de her tankemøller, det er bare køre. Det er næste step, og så kommer vi i den her sovefase. Det er faktisk her i tankemøller og sovefase, at jeg oplever, at de fleste kvinder bliver siddende, fordi de ikke får trykket på delete og får ryddet op i forhold til alt det, der er sket, inden de rammer overgangsalderen. Godt, Hanne. For også gode idéer, som er brugbare. Super. Så husk også, hvis der er gode idéer om natten, ja, så kan det godt være, at du skal måske start med, inden du går i seng, også lige at tømme dit hoved for idéer. Men det kan jo også være beskeder fra sjælen om, at du skal videre på din rejse, at du skal steppe op i dit liv, fordi der ligger en masse nye idéer.
det er jo sådan, hvis vi bliver på vores samme stadie, så udvikler vi ikke os. Og sjælens rejse er jo hele tiden, den søger mod vækst og udvikling. Den vil ikke blive ved med at gøre det samme og det samme. Så keder den sig jo, ikke? Så når vi skal gøre noget andet, jamen så skal vi lytte til vores sjæl, fordi den vil altid lede os til succes. Det er også her, vi kan tage kvantespring i livet, frem for at tro, at vi skal gøre sådan 1, 2, 3 de næste 5 år. Nej, når vi arbejder på alle niveauer, så er det, vi kan tage de her kvantespring. Men det kan være svært, hvis man er fanget af stress, så bliver vi nødt til at fjerne al stressen og få hjernens kapacitet til at arbejde igen, så fra at sidde i sådan en gryde, hvor man hverken kan læse eller noget som helst, der har jeg selv været, så jeg har bare trykket på delete, så nu kan jeg læse, jeg kan skrive, jeg har fået min bog færdig, så det kan altså lade sig gøre. Det handler altså om at være åben for livets nye muligheder. Men det er selvfølgelig også, at hvis du ikke tror på det, at hvis du ikke tror på, at du kan generobre dit liv, så gør du det heller ikke. Fordi det er dine tanker, der styrer dit liv. Så hvis at dine tanker, Annette, hele tiden er fokuseret på dit job, så fokuserer du måske på det forkerte. Det kan også godt være, at du ikke kan lide dit job. Så kan det godt være, at de her tanker er værdifulde, at du skal tage dig af dem, og måske finde ud af, at det her flexjob dig, eller er det tiden til at skifte spor? Eller hvad er det i virkeligheden, du skal bruge dine tanker på? Det kommer vi selvfølgelig nærmere ind på, fordi når det ubevidste sind styrer 95-98% af vores liv, så er det altså alle de ubevidste tanker, og det er meget af det, der kommer frem om natten. Derfor handler det om, at vi styrer vores tanker. Det gør de færreste kvinder, men jeg er en af dem, og det er det, jeg lærer alle mine kunder. Det er at styre deres tanker bevidst. Og det skal I selvfølgelig også nok få lært, inden vi går hjem, i forhold til, hvad vil I have ud af livet? Så det kommer vi ind på nu, fordi nu skal vi i gang med, hvordan du rent faktisk får din energi, glæde og dit overskud tilbage. Og det allervigtigste, det er dine tanker. Som jeg nævnte lige før, dine tanker styrer dit liv. Så hvilke tanker har du brug for at have, for at du hele tiden kan komme mod dine mål, drømme og længsler i livet? Det allervigtigste, det er, som jeg sagde før, at komme ud af stressen, fordi ellers så lever vi kun op i hovedet, og så har vi ikke adgang til alt den vidunderlige, powerful energi, der bor inde i os. Så det skal væk, og så skal du simpelthen have vækket din krop til live, du skal have genstartet din krops ressourcer, og så kan du bruge den energi til at komme videre. Så skal du have skabt fred i dit sind, og det skal du træne bevidst. Du skal hele tiden træne din sind målrettet mod dine drømme, mål og visioner. Så nu tager vi lige det, inden vi går videre. Så hvad vil det bedste være for dig? Hvad ville det bedste være for dig? Hvad drømmer du i virkeligheden om, og hvad længes du efter i dit liv? Skriv det lige ned her i din papir, men del det også gerne lige i chatten. Sådan at du begynder at styre dine tanker i retning af det, du gerne vil have mere af i dit liv. Du skal hele tiden påvirke dine tanker, for ellers så vil det ubevidste sind styre dit liv. Og det er jo netop derfor, at de fleste de lander i de samme fælder igen og igen og igen. Og jeg skal ikke gøre mig bedre, end jeg er, fordi jeg lander også i dem. Men jeg er blevet så dygtig til at træne mit mentale hus, og det er også det, du skal lære nu. Så del lige gerne ude i chatten her, hvad det vigtigste er for dig. Hvad er dine drømmelængsler i livet? Birte, slippe hedetur, mere familiesamvær. Godt, Birte. Så i forhold til det, så vil jeg sige, hvis vi nu skal lave et mantra til dig, Birte. Jeg plejer ikke at tage dårlige ting med i seng.
Fordi det forstyrrer jo både mit sind og min sjæl. Så Birte, hvis du kunne lave et mantra, du fortalte dig selv igen og igen, så kunne det være: jeg er så glad og taknemmelig, nu hvor jeg har ro i min krop, og masser af dejlig familiesamvær. Så husk på, de ord du bruger, påvirker både dit sind, din krop, sind og din sjæl. Det er derfor, det er så vigtigt at skabe harmoni. Det er også derfor, jeg kalder mine livsstilsprogrammer sundhed fra mund til anus. Fordi de ord, du siger, de ord, du bruger, er enormt vigtige. Du vil ikke have de her hedeture mere. Du vil i virkeligheden gerne have dem fri, men sandheden er, at det er uroen, det er varmen i din krop og i din lever, der er for meget. Og det er i virkeligheden både nogle fysiske og psykiske belastninger, Birte. Der er altså noget, du ikke forholder dig til. Der er noget, du ikke tager action på. Du holder dig tilbage, du holder dig inde. Så noget af det, som du har brug for, det er at føle dig mere fri. Giver det mening, Birte? Og er det rigtigt, det jeg siger? Giver det mening for dig? Og Annette længes efter ro og energi, men bliver stoppet af ydre omstændigheder, så hjælper. Ja, og vi kan aldrig nogensinde tage ansvar for alle de andre. Så noget af det, der er rigtig naturligt for mennesker, der sidder fast, det er at give de ydre omstændigheder årsagen til deres egen succes eller lykke. Så der vil jeg gerne invitere dig til, Annette, at trække din energi og dit ansvar hjem til dig selv. Fordi hvad handler sandheden i virkeligheden om? At du er en pleaser, og du hjælper de andre frem for dig selv. Så når du gerne vil have mere ro og energi, så er det vigtigste, at du har et mantra, der hedder: jeg er så glad og taknemmelig nu, hvor jeg har ro og masser af energi til at nyde mit liv. Så det vigtigste, det vil være at fokusere på det, du gerne vil have, og så træk din energi hjem til dig selv, fordi det er aldrig de andres ansvar. Der er ikke nogen af rundt omkring os, der kan tage ansvar for vores handlinger. Det er kun os selv. Så når du begynder at lægge ansvaret fra dig, hvad sker der så i virkeligheden? Så giver du de andre ansvaret for, hvordan du lever dit liv. Birte, ja, det giver mening. Tak for mantra. Jeg har haft lavet et mantra i det forløb, jeg har haft med dig, men det gik på af frisk og rask. Ja, men husk på, Birte, jeg har jo også været igennem mange ting, siden vi mødtes første gang. Så et mantra, det skal jo hele tiden laves om. Det er lige så vel som jeg laver jo ikke de samme træningsprogrammer, jeg laver ikke de samme meditationer. Jeg fornyer mig jo hele tiden, fordi ellers så udvikler min sjæl sig jo ikke. Så i over 2 år har mit mantra været: jeg er så glad og taknemmelig nu, hvor jeg er fuldstændig sund og rask og har et fantastisk helbred. Men sandheden er, at det mantra, det har jeg brugt meget længe, fordi jeg ikke har følt mig 100% på toppen. Men det er også et mantra, jeg kan blive ved med at bruge. Jeg har mange mantraer. Og Hanne, få mere ro i kroppen, mindre smerte og tage mig sammen til at træne og lave øvelser. Så når vi skal tage os sammen, så er det bliver byrder, Hanne. Så noget af det, jeg vil invitere dig til, det er at få skrevet ned i din bog the benefits. Altså, hvilken værdi vil det have for dig? Så du hele tiden åbner dit mindset og tænker, kunne det her glæde mig? Kunne det give mig energi? Ikke? Fordi der er bare det ved det, hvis vi hele tiden skal tage os sammen og bla bla bla, så bliver det bare til en tung og drænende energi. Så dit mantra kunne være, Hanne, få mere ro i kroppen, mindre smerter og tage mig sammen til at træne og lave øvelser. Jeg er så glad og taknemmelig nu, hvor min krop er fit for fight, og jeg passer min træning, fordi det gør mig fantastisk til mode. Mærk efter. Brug mine ord til at lave jeres mantra til inspiration, og så leg med det. Skriv lidt ned på papir, indtil I kan mærke, wow, det her, det matcher sgu med mig. Det er lige det, der får vækket min energi. Så når vi fokuserer på det, vi gerne vil have,
så kan I mærke, at vi bliver mere glade, vi bliver opløftet, frem for at hvis vi tænker på alt det, vi ikke vil have. Og Annette, kunne du gentage mit mantra? Jeg er så glad, jeg skal lige op og tjekke igen, hvad du har skrevet. Længes efter ro og energi, men bliver stoppet af ydre omstændigheder. Godt. Jeg er så glad og taknemmelig nu, hvor jeg har masser af dyb ro og energi til at leve mit liv. Leg lidt med ordene, Annette, og så prøv at, mærk efter, hvad klinger med dig, hvad løfter din energi, hvordan bliver du inspireret. Noget af det, der er vigtigt, det er jo jeres mantra, at I siger det igen og igen og igen, så I påvirker jeres tanker bevidst. Super, Annette. Perfekt. Så det er i virkeligheden det aller vigtigste. Fordi når I også gør det, så træner I jo sind til hele tiden at åbne jeres nervesystem, åbne jeres bevidsthed for muligheder. Når vi er indsnævret i vores tanker, så bliver energien inde i kroppen sammenkrøllet. Vi skal udvide vores nervesystem. I skal udvide jeres mindset. Begynd at tænke anderledes. Bevæge jer anderledes. Så når I tænker anderledes, så begynder I at tage nye action steps. I begynder også at ændre jeres kropsholdning. Så fra at følge sammenkrøllet, så bliver I åbne. Og det giver bare mere energi. Så noget af det vigtigste, det er vores 5 powerorganer. Det er det, som jeg siger, nyre, lever, hjerte, milt og lunger. Det er det indre i os. De har levet halvdelen af livet, og for nogen mere. Det betyder også, at de kan være slidte, de kan være gået i stå. Derfor er det så vigtigt at få genstartet de her 5 powerorganer. Fordi hvis vi ikke får genstartet dem, så kan vi ikke udrense på naturlig vis. Vi ligger måske primært og forbrænder sukker, frem for at forbrænde fedt. Og så smider vi ikke det farlige fedt i organerne, som kan ligge som en tikkende bombe, og både give os livsstilssygdomme, kræft, tarmproblematikker og alt muligt andet. Så vores lever er jo vores vigtigste energicentral, så det handler især om at holde leveren i topform. Sådan at du hele tiden har en krop, der arbejder for dig, frem for mod dig. Så handler det naturligvis også om at komme på toppen, både fysisk, mentalt og følelsesmæssigt, og lave træning, som hele tiden connecter dig med dig selv og din krop. Fordi hvis du ikke kan mærke dig selv, så lever du op i hovedet, frem for nede i din krop. Det er i kroppen, al vores energi bor, og det er altså her, du har alt til rådighed. Sådan er din krop skabt. Den er et kraftværk af energi. Så jo mere du forbinder dig med dig selv og din krop, både din fysiske, mentale og følelsesmæssige connection, jo mere vil du opleve den her indre livskraft kan spire i dig. Og få følelsen af, at du er tilbage på et nyt level. Og vi var inde på det før. Det er derfor, det er så vigtigt, at du også hele tiden skriver her, hvad drømmer du om? Så noget af det, jeg vil invitere dig til, det er at øve dig i at stille dig selv bedre spørgsmål. For når du stiller dig selv bedre spørgsmål, så begynder din krop at arbejde for dig. Den er genial. Dit sind er genial. Men du skal styre dit sind efter det, du gerne vil have. Så hver morgen kan du jo skrive det her. Hvad drømmer jeg om, Annette? Hvordan vil dit liv være, når du er i mål? Så lige nu, så kunne vi jo starte over i chatten her og sige, hvordan vil dit liv være, Annette, når du har nået dit mål? Hvad vil du så være i stand til at gøre? Og hvad med dig, Hanne? Hvordan vil dit liv være, når du er i mål? Hvad vil du være i stand til at gøre? Og Birte? Så det handler hele tiden om at få sindet til at arbejde for dig, frem for mod dig. Så jo mere at du kan se, dit liv vil være forandret. Hvis jeg ikke havde haft mit mantra, og selvfølgelig har jeg rigtig mange gode rutiner,
som jeg har kørt på autopilot, men jeg ville ikke være i stand til at sidde her. Jeg ville ikke være i stand til at starte på arbejde for et år siden, hvis jeg ikke kunne mærke kraften og saften i mig selv. Annette ville kunne gøre de ting, jeg kunne, før jeg blev syg. Ja, og hvilken følelser vil det vække i dig, Annette? Hvilken følelser vil det vække i dig, at du rent faktisk skal kunne gøre det samme, som før du blev syg? Det er lige præcis noget af det, som jeg hele tiden har arbejdet på, Annette. Hvordan kunne jeg få mit liv tilbage i forhold til alt det, jeg har savnet? Ja, det vil være fedt, ikke? Ja, så det er lige præcis det, der er vigtigt at huske på. Hele tiden holde fokus på, hvad vil du være i stand til at gøre, når du har nået dit mål. Så I begynder at træne jeres sind, jeres tanker. Ja, have en glæde og positivitet tilbage. Ikke? Birte, det vil være guld at slippe for hedeturene. Ja, fordi det tapper din livskraft. Al hede, det suger livskraften ud af os. Så fantastisk. Så noget af det, vi lige skal prøve nu, det er nemlig det, der er rigtig vigtigt. Hvis du ikke slipper det stress, træthed og udmattelse, der er i kroppen, og hede er jo også træthed og udmattelse, så lige så vel som tanker, trætter og får systemet til at gå ned. Så nu vil jeg lige lave en lille øvelse med jer, I kan lave hver dag. Så hvis I nu lige lukker øjnene her et øjeblik, og bare lige sidder jeg med begge fødder i underlaget, retter jeg op i rygsøjlen og gør jer lange. Du må gerne løfte dig op, så hårtoppen nærmest lander op i loftet. Og lige lad armene hænge afslappet ned langs siden. Så prøver du lige at bare mærke dit åndedræt. Så åbner du lige munden alt, hvad du kan. Bare åbn munden alt, hvad du kan. Og så samler du langsomt læberne igen. Stille og roligt. Bare bliv her. Du gør det lige igen. Åbner munden alt, hvad du kan. Og samler langsomt læberne igen. Bare fortsæt stille og roligt et par gange mere. Kæben er kroppens største stressmuskel. Når vi rammes af stress, chok eller traume, så vil alting sidde sig her. Suge al din kraft og saft ud af dig. Det er kroppens måde at arbejde på. Så du fortsætter lige et par gange mere. For lige nu handler det altså om at åbne for dit nervesystem og få genskabt kontakten til dig selv igen. Og du gør det lige 2 gange mere. Bare åbner munden alt, hvad du kan. Og samler langsomt igen. Og du gør det lige en sidste gang. Og når du samler, så prøver du lige at mærke, hvad der sker igennem halsen, din brystkasse og din mave. Og så åbner du lige langsomt øjnene igen. Så noget af det, der er vigtigt, det er det her med at få sluppet stress, træthed og udmattelse. Når kroppen arbejder i forhold til det, så har vi 2 systemer. Vi har et åbent nervesystem, og vi har et lukket nervesystem. Kæben er kroppens største stressmuskel, så lav den her øvelse så tit du kan slippe afsted med det, så du begynder at åbne dit nervesystem, men også begynder at mærke dig selv igen. Det er noget af det vigtigste, det er at få adgang til dine følelser. Begynd at føle mere i stedet for at tænke mere. It's all about the feelings. For når du kan mærke og føle glæden i dig, så får du per automatik også mere glæde i dit liv, mere energi. Kunne I mærke det her? Birte, jeg er nødt til at gå. Tak for gode idéer og mantra. Så lidt, Birte. Ha' det godt. Hej hej. Så noget af det allervigtigste, det er hele tiden at være opmærksom på. Slip alt det skidt, der ligger. Vi skal have nervesystemet til at åbne sig. Jo mere du åbner dit nervesystem, jo mere adgang får du også til dit ubevidste sind. Dermed så kan du opdage, hvad der holder dig nede og hvad holder dig tilbage, så du kan drøne igennem den modstand. Slippe det, som måske fortidens spor har skabt i dig, som du med 50-årige eller 60-årige øjne godt kan se, det matcher slet ikke dig længere.
Så jo mere du arbejder efter alt det, jeg arbejder jo efter kroppens sprog. Kroppen har jo sin egen sprog. Det betyder også, at den måde kroppen snakker på, det er jo med symptomer. Godt, Annette, du er i gang. Gaber helt vildt nu. Fedt, Hanne. Det er gammel stress, I slipper. Så bare lav den her øvelse, så tit I kan komme afsted med det. Fordi det hjælper jer altså med at slippe stress, pres og modstand. Men det hjælper jer også med at åbne jeres nervesystem. For adgang til jeres sind, og sindet kan begynde at få fred. Og når du så samtidig begynder at så nye frø i dine tanker, så er det, at du kan bane vejen for alle dine mål, drømme og visioner i livet. Så det var lidt det her med, at jeg sagde, luk nederlaget op, så du kan udnytte kroppens kraftfulde powersystem og energisystem. Så du skal ikke tænke over det. Kroppen hjælper dig. Kroppen slipper kort sagt alt det, du har brug for at slippe. Så du skal ikke regne den ud. Du skal i virkeligheden bare være til stede i din krop og tillade dig selv at mærke og føle. Er det ikke genialt? Kroppen er designet til at være din bedste ven. Altid. Så når du gør de rigtige ting, så vil kroppen takke dig. Og det vil du mærke på glæden, energi og overskud. Det her med at forkæle dine 5 powerorganer, det er sådan i kinesisk medicin, så bor vores følelser i vores organer. Det vil sige, som jeg nævnte før, den måde kroppen arbejder på, når vi får chok, stress og traumer, ja, så er det, vi mister vores ro og vores grounding. Vi kommer på usikker grund i virkeligheden. Det er også her, vi kan miste tilliden til os selv. Det er her, vi kan miste livets retning. Det er også her, at vi kan tro, at vi har ryggrad som en regnorm, og tro, vi ikke er noget værd. Jeg har været der, så jeg ved præcis, hvordan det føles. Så er der også det ved det, at leveren, det er også her, vi i virkeligheden har al vores vrede og irritabilitet, men også indebrændte følelser. Altså de følelser, vi ikke har forholdt os til, som vi har spærret inde. Så jo bedre vi kommer i kontakt med de følelser, der gemmer sig her, jo mere kan vi slippe dem. Og det kan være både bitterhed og alle mulige andre følelser, vi gemmer på. Men hvis vi ikke har adgang til dem, så kan vi ikke slippe dem. Vi kan ikke hele dem. Det er det, jeg skriver i min anden bog, You Have to Feel It to Heal It. Så alting handler om at få genskabt kontakten til dig selv og din krop, så du i virkeligheden begynder at føle og mærke dig selv i en ny, bedre version. Så glem alt om at tænke dig til resultater. Kom ned i kroppen. Det her magien til den nye fremtid bor inden i dig. Du har alting til rådighed. Det skal bare vækkes til live. Så er jeg jo fan af træning. Det har I jo, dem der kender mig, de ved jo godt, at uanset om jeg har været i krise eller på toppen af livet, så har træning altid været en del af mit liv. Og det skal du også. Du skal træne, fordi din energi bor i kroppen. Og når du træner, så sker der det, at du både renser både krop, sind og sjæl. Du får adgang til større handlemuligheder. Dermed ikke sagt, at det er hård træning. Det har jeg bestemt ikke gjort for at få min energi tilbage. Godt nok var der et billede af mig, da jeg havde løbet Royal Run. Men sandheden er, at det var sidste gang, jeg faktisk løb, fordi min krop var også i fangeskab i lang, lang tid, fordi jeg i virkeligheden havde levet i overlevelsestilstand. Så noget af det, jeg stoppede med, det var at løbe, fordi jeg fik så mange tics, så min krop kom med rigtig mange symptomer på, at jeg stadigvæk var i en fastlåst stilling i mit nervesystem, og at der var masser af stress, der skulle slippes, før jeg kunne gå videre. Så det er rigtig vigtigt i vores alder, at vi træner ud fra det, kroppen fortæller. Fordi igen, vi har kun 2 valg. Vi kan nedbryde os selv, eller vi kan bygge os selv op. Derfor er det også vigtigt, at du træner det, din krop har brug for.
Her har du Vibeke. Jeg arbejder primært med kvinder, som gerne vil gå fra livsglæde, eller fra overlevelse til livskraft, livsglæde og handlekraft. Og her der ser du Vibeke, som i virkeligheden også var landet i en livskrise. Det her med at mærke, hvordan hormonerne har forandret sig, men ikke at forholde sig til det, og bare fortsætte med at leve den samme livsstil, som man hele tiden har gjort, så ender det altså galt. Så er det jo, at man kommer så langt væk fra sig selv og sin sande natur, at man til sidst ikke ved, hvem man er. Hun er en vidunderlig skøn kvinde, som har mistet kontakten til sig selv og sin krop, som heldigvis kom tilbage og fik generobret sit liv. Så noget af det vigtigste, det er hele tiden at være opmærksom på, ja, overgangsalderen kan komme bag på os alle sammen, men hvis man ikke får stoppet op, så er det igen denne her vej kun frem for opad. Så fra at have den her urolig søvn, så har hun fået den skiftet ud med en dyb og et afslappet søvn. Hedeturen er blevet skiftet ud med minimale, og smerter var også en stor del af hendes liv. Så det er klart, jo større overvægt man har, jo flere smerter, jo mere blitz skal man jo starte for at sætte sin krop i gang med at træne. Så fra også at være frygtsom, så blev hun også modig, og fra at være træt, så hun blev energisk. Fra at være inaktiv, så hun på den aktive livsstil. Så det er intet problem, uanset hvilken alder du er. Det vigtigste, det er at have viljen til at gøre det. Og selvfølgelig at være motiveret, ligesom jeg viste de her trin, så har min kunde Carla også gået fra stressramt til stressfri. Og sidste år i december, der sagde hun faktisk farvel til 7,5 kilo, for hun startede op hos mig sidste år i november, men har naturligvis på det her billede ramt de 20 kilo. Noget af det vigtigste i vores alder, det er at få kroppen til at forbrænde fedt frem for sukker. Fordi sukker, det gør vores krop træt og doven. Og hvis vi har et højt blodsukkerniveau, ja, så bliver vi altså lettere trætte. Samtidig påvirker det her blodsukkerniveau altså også vores kønsorganer. Og det kan i sandheden betyde rigtig meget for den kvindelige cyklus, og man kan miste lysten til sex, man kan miste lysten til at i virkeligheden at være kvindelig. Man lukker kort sagt ned for hele sit underliv. Så som I kan høre, så er der mange ting, at man kan gøre for at få kroppen til at komme tilbage på toppen af livet. Men det allervigtigste er at gøre de rigtige ting, og gøre det i den rigtige rækkefølge, så det passer til dig. Mine kunder, de starter ikke samme sted, fordi de er ikke samme sted. Nogle er 40, nogle er 50, og nogle er 70. Nogle har diskoprolaps, nogle er blevet opereret for brystkræft som jeg selv, eller har været i anden livskrise. Derfor er det så vigtigt, at man får lige præcis den her individuelle guidning i forhold til sin krop. Vi er ved at nå til vejs ende, så nu vil jeg bare lige spørge dig, hvad vil det betyde for dig for din livsenergi, livsglæde og handlekraft tilbage? Det har vi jo været inde på tidligere, så nu vender jeg spørgsmålet og skriver, hvad går du i virkeligheden glip af, hvis du fortsætter den samme livsstil de næste 5 eller 10 år? Interessant spørgsmål. Så hvis vi nu vender tilbage, der lige før, der var der masser af optimisme, der var masser af glæde i forhold til, hvad det vil betyde for dig at få din energi, glæde og handlekraft tilbage. Men hvad nu, hvis du ikke gør noget ved det? Hvad vil du så gå glip af, hvis du fortsætter din livsstil nu, det næste år, 5 år eller 10 år? Kan du forestille dig det? Du må meget gerne dele i chatten. Jo mere træt, trist og ugidelig, ja,
Så hvilken følelse giver det dig, hvis du bliver mere træt, trist og ugidelig, Annette? For mig, da jeg var der, var det følelsen af, at livet det bare passerede. Benedikte, gode øvelser med kæben. Yes, brug dem. It's a special gift to you. Det er også godt at blive opmærksom på jeres symptomer, fordi husk på, at alle symptomer er jo beskeder fra kroppen. Kroppen er din bedste ven, så når du ignorerer dine symptomer og dine følelser, ja, så er det jo i virkeligheden, at sjælen vil blive ved med at holde dig vågen om natten, indtil du stopper op og tager dig kærligt af dig selv. Annette, vil slet ikke tænke på det, vil kun tænke positivt fremad. Så har jeg gjort min mission, Annette. Så hvis jeg kan få jer til at tænke anderledes, tænke mere positivt, tænke i forhold til jeres mål og drømme og visioner, så har jeg i hvert fald gjort en masse godt i dag. Jeg håber naturligvis også, at jeg har inspireret jer undervejs. Så at den her lidt mere end en time, er det blevet til sammen, har været værdifuld for jer. Så vil du lige give mig en kommentar i forhold til det? Har vores tid sammen her været værdifuld for dig? Har det været din tid værd i virkeligheden? At være med på denne her workshop. Jeg kalder det lidt en workshop, fordi jeg inddrager jer og giver jer nogle øvelser. Ja, tusind tak for input, skriver Annette. Super, dejligt. Det er jo i virkeligheden noget af det, der er det vigtigste. Det er, at det giver jer værdi. Jeg er her netop for at inspirere jer og give jer alt, hvad jeg kan, og alt det, jeg har på hjertet, som kan bidrage med at forvandle jeres liv. Vi kommer tilbage til det her emne, sådan at du kan blive opmærksom på the gap. Det er i virkeligheden derfor, at jeg siger, at vi har 2 valg her. Så hvis du skal lave en liste, så vil jeg anbefale dig efter her at lave en liste over, hvad har du i virkeligheden brug for at komme tilbage på toppen af livet. Og Hanne, fantastisk for mig, og tak for idéer og tanker. Så lidt. Vi er ikke færdige endnu, men dejligt at vide. Så vi tager lige den her øvelse igen, for skrevet the gap ned, så I udvider jeres bevidsthed og bliver opmærksom på, hvad I har brug for at gøre, for at komme tilbage på toppen af livet. Det er det absolut vigtigste. Og så vil jeg også sige, at nye vaner tager tid. Det er rigtig vigtigt at huske på, at den livsstilsændring, I foretager midt i livet, det skal være en game changer for resten af livet. Så fordi at I ikke kan bruge fortidens systemer, og at I skal lære at bane vejen for en helt ny fremtid, så skal I være rigtig selvkærlige. I skal begynde at rose og anerkende jer selv for alt det gode, I gør. Fordi det tager tid, og noget af det, som jeg har nævnt tidligere, det er jo, at det ubevidste program vil komme ind og tage styringen. Det vil det igen og igen. Så derfor er det vigtigt, at I hele tiden bliver opmærksom på, wow, lander jeg i den gamle Hanne? Det siger jeg til mig selv. Når jeg lander i en gammel Susanne-version, så smiler jeg, og så tænker jeg, wow, røg jeg virkelig i den fælde? Farvel, tak for beskeden. Ikke? Så du begynder at løfte din energi op og siger, de nye vaner tager tid. Jeg øver mig, jeg gentager, til jeg bliver den bedste version af mig selv. Eller når de drømme, mål og visioner, du har. De her damer, de har været under min guidnings i et år, og de startede selvfølgelig helt stille og roligt, nede fra nulpunktet. De trykkede alle sammen på reset, og i dag er de tilbage på toppen af livet igen. Det er selvfølgelig forskelligt. Den ældste, der er med på holdet her, 67 år. Jeg har så meget respekt for, at man gør noget godt for sig selv, også selvom man er ældre. Så husk, det er aldrig for sent at tage hands om dig selv. Det vigtigste, det er at gøre noget. Ligesom Bente her, som var træt og udbrændt og energiforladt.
Nu er hun sund, frisk og vital, og noget af det, hun også gør, det er i virkeligheden at tage action. Hun tager action på livet, fra for at læne sig tilbage og, det klarer andre nok for mig. Nej, der er ikke nogen, der klarer livet for dig. Der er kun dig selv til at tage ansvar og steppe op og gøre det, du vil have ud af dit liv. Det er kun dig, der har magten til at styre dit liv. Så husk det. Heldigvis så lever jeg af at have tilfredse kunder. Og det er jo også derfor, jeg har nogle fantastiske anbefalinger, fordi jeg hjælper mine kunder ud fra det niveau, de er. Jeg tilpasser altså træninger, programmer og slow steps hele tiden i forhold til, hvad er det for nogle kunder, så jeg møder mine kunder, hvor de er. Så har jeg ikke mere på hjertet i dag, og det eneste jeg vil sige, det er, hvis du har brug for min hjælp til at generobre dit liv, så er du hjertelig velkommen til at booke en gratis strategisamtale med mig, hvor vi måske vender dine muligheder for at ændre dit liv. Du kan kontakte mig på mit telefonnummer, men du kan også sende mig en mail. Men det var, hvad jeg havde på hjertet i dag. Det kan være, at du sidder inde med noget andet. Derfor så er det spørgerunde nu. Så i forhold til alt det, jeg har snakket om, så håber jeg, at det har givet værdi og givet dig retning og struktur. Det allervigtigste, det er retning, planlægning og struktur. At du hele tiden ved, hvad du skal spise, hvad du skal træne, hvad du skal tænke, og have det i din kalender. For ellers så er det noget af det, som jeg ser hos rigtig mange. Når vi når til uge 3. januar, så er festen slut. Så kan det godt være, at de har sat sig nogle gode intentioner til nytår. Men allerede i uge 3, så er de tilbage i de gamle vaner. Det er svært at gå vejen alene. Også fordi du skal lære at rent faktisk leve på en helt ny måde. Er der nogen af jer, der sidder inde med nogle spørgsmål, så endelig bare kom med dem. Blev vi tavse? Husk, det er altså nu, I skal benytte jer af lejligheden. I er selvfølgelig også velkommen til at booke en gratis strategisamtale med mig, og vi kan vende dine muligheder for at ændre dit liv. Hvis I ikke har noget på hjertet, eller noget I vil spørge om, så har jeg sådan set ikke mere til jer i dag. Så kommer nettetræning er vigtig, at gåtur yoga en god start, eller hvad tænker du? Altså noget af det vigtigste, det er at huske altid på, hvilken din fysiske form. Yoga og gåtur er altid fantastisk, fordi det giver jo grounding og ro og jordforbindelse. Det, der bare er vigtigt, det er at være opmærksom på, at hvis du har problemer med dine hofter og knæ, så kan du jo begynde at slide dine hofter og dine knæ. Så noget af det, jeg vil anbefale jer alle sammen, det er faktisk at begynde at kigge jer selv i spejlet. Hvordan ser jeg ud? Er jeg skæv? Drejer min krop den vej eller den vej? Eller hvordan ser jeg ud i virkeligheden, når jeg bevæger mig? Så du begynder at få meget mere kontakt til din krop. Men gåtur yoga er altid godt. Men vær opmærksom på, hvad får I ud af det, I gør? Husk det. Det er altid vigtigt at kigge på resultaterne. Det er resultaterne, der tæller. Husk det. Benedikte, tak for nu. Selv tak. Ha' en dejlig aften. Så noget af det, at du kan begynde på, det er netop det her med, begynd at spørge dig selv. Hvordan ser du ud? Hvordan går du? Hvordan bevæger du dig? Så det er ikke nok bare at træne. Vær opmærksom på det resultat, du gerne vil have.
Så vi skal kombinere både krop, sind og sjæl. Men det er langt bedre at komme ud og gå en tur, end det er at ligge på sofaen. Fordi man bliver kun træt og doven af at ligge på sofaen. Det får man altså ikke mere energi af, og man får heller ikke renset sit sind, så man kan få klare tanker. Godt, Annette. Selv tak. Tusind tak for i aften. Ha' en dejlig aften derude. Hej hej.